Økologi er godt for os alle. Godt for dig, godt for dyrene og godt for vores miljø. Vidste du, at der hvert år bliver lukket 100 vandboringer i Danmark, fordi de er blevet forurenet med sprøjtegift? Men vælger du økologi, er du med til at passe på vores søer, åer og grundvandet, som er vores allesammens drikkevand. Den økologiske landmand dyrker grøntsager og korn uden at sprøjte med gift, der kan sive ned og forurene vandet. Lægger du 1 liter økomælk i indkøbskurven, sparer du 200 liter grundvand fra mødet med sprøjtegift. Så nemt er det. Vælg økologi og spar vores natur og drikkevand for sprøjtegift. Økologi er sund fornuft. Valget er dit.